vi er i Zoologisk Have i Aalborg. Er vi i Zoo? Der er pissegodt vejr. Er vi snart i Zoo? Vi er i den der park-ting. Ja, vi er i den her. Vi har mange, der filmer lige heroppe. Og vi venter bare. Ja, jeg tror, vi har sådan 4 eller sådan noget, der går og filmer sådan. Ja, vi har, og jeg tror ellers bare, at jeg vil vlogge. På grund af, at jeg laver sådan en lille huskevideo. Så må jeg lige få min mor til at lægge den op på min computer. Og jeg tror, at jeg vil vlogge hele dagen. Bare sådan, at I lige kan se, hvordan min dag den var i Zoo. Så ja, lad os lige spørge de andre. Glæder jer, piger? Ja, hashtag. Okay, og hvis I også synes, at det er fedt at være i Zoo, så endelig hashtag elsker Zoo. Hashtag Aalborg Zoo. Så vil vi ellers bare blive rigtig, rigtig glade. Vi ses i min næste video. Hej hej. Kom piger, vi skal altså lige lave en video sammen, hvor vi lige pusser den her ud på samme tid. Hej alle sammen.